Godmorgen. Det er lørdag morgen. Kl. 8. Vi kunne ikke sove ordentligt. Toilettet, det var et separat hus. Der var ingen vand. Der er ingen kaffe. Der er ingen kanelgifler. Men omvendt, prøv lige at se. Vores hus, det er det, der ligger lige deroppe over Allans hoved. Sindssygt. Ja. Der er en, som Ulf siger, ingen kaffe, ingen kanelgifter, men det kan ikke have humøret lavt. Nej, det er super fedt. Vi skal nordpå. Nu har vi bare sat en Kirby-rute til et eller andet sted oppe i retning af Telemark. I retning af et sted, hvor der ikke skulle regne. Ja, præcis. Vi kører efter det. Vi tager det stille og roligt, så må vi se, om det bliver til et udgangspunkt for et stjerneløb. Kan vi kalde det? Jo. Et stjernepunkt. Ja. For de næste 3 dage. Ja. Så. Og indtil videre så har været kanon godt. Det godt. Ja. Så skal vi have en pause. Ja. Indtil videre, der har det været svar. Jokeren, den kører vi med. Det kører. Nu skal man bare lige snart skal forbi de billige partipriser. Ja. Der står der 25. 27 år, 10 år. Ja. Vi tager dem ro. Og så prøver vi at se, om vi kan komme op til, om det fylder os op til, hvad hedder det? Telemarken. Ja. Vi vil gerne have de nye Telemarkens helte. Men de heldige koner, vi er gift med, de ved jo, at det er vi.
man kunne måske lige tro, at det var sådan en indledning til en eller anden sendvideo. Men det er vores lille morgen her. I Tilemarkens camping. Og det ser ud til, at det kommer til at regne en lille smule hele dagen. Men så bliver det meget godt udgangspunkt, hvis vi kan få lov til at komme tilbage hertil. Så vi har det som vores udgangspunkt. Og hvis alle ikke spiser sig fuldstændig smadret med. Så godmorgen på, det er sgu da søndag morgen. Vi har sovet 10 timer. Ja. Vi gik i seng kl. 9:30. Det var noget, vi trængte til. Det var virkelig gud. Så, men måske mod Rødkan, måske bare rundt i Telemarken. Det ved vi ikke rigtigt. Men det får I med lidt om senere. Ja, det gør jeg. Så det skal nok blive en fed dag. Tænk, når morgenen starter sådan her. Så er vi kommet til Darlen nu. Så Telemarken, det er bare rent bjerg og dal og sø. Ekstreme Hornålsø. Nu skal vi have noget mere af det. Efter en god kaffe. Så lykkedes det at blive med at køre rundt i Telemarken. Fantastisk sted. Simpelthen overraskende. For mig i hvert fald. Det er vanvittigt flot. Så nu er... Det var flot, det der kom der. Ja, kommer jeg gang i mine billede. Det var der ikke rigtig noget at gøre ved. Men det her landskab, det har vi kørt rundt i hele dagen. Vi har kørt rundt om de her store søer. Og vi ved sgu ikke nok om, hvad de hedder. Så får man lige sådan en udsigt, hver gang man kommer rundt i et sving her. Det synes vi egentlig også, det er okay. Er du ikke enig? Jo. Det er sådan, det er okay. Aktivt. Altså hvis I spørger, så er vi på toppen. Fordi vi er sgu kommet på toppen. Skicenteret Lifjeld. 770 meter over havets overflade. Det er flot.
Det er jo fuldstændig sindssygt, det her. Fik ikke lige hele opkørselen med, men nu kan vi få nedkørselen med. Man kan fornemme faldet her. Wow! Hvor en udsigt, eller? Det tror jeg ikke, det har været glemt det her. Med dækken. Jeg bliver skide grøn gris. Jeg har dårlig her, det